lavet en ny dataannotering og datagenereringsplatform til AI-træningsdata. Det har vi gjort baseret på en markedsanalyse, som der viser, at der ikke er nogen firmaer inden for EU, som der leverer træningsdata og administration med fokus på etik, kvalitet og datasikkerhed. På grund af manglende udbud gør firmaerne det internt, hvilket er dyrt, ineffektivt og upræcist i forhold til at have en specialiseret leverandør som Spylight. Der er et voksende behov for etiske og transparente træningsdata-leverandører som Spylight, specielt efter den nye EU-regulering. Efter EU's AI Act stilles der højere krav til datas kvalitet, og virksomheder skal kunne dokumentere biases. På Spylight ønsker vi at gøre det her på en etisk forstand. Etik er nemlig et nøgleord for os, men noget, der ofte bliver negligeret i industrien. En slutkunde kan hyre datafirma til en dataopgave, men opgaven ender med at blive outsourcet igennem mange forskellige led. I sidste ende så har hverken slutkunden eller datafirma nogen kontrol over dataarbejdernes løn, kvalifikationer eller demokrati. Vi ønsker at bryde med det her mønster ved at arbejde med dataarbejdere direkte. På den måde har vi kontrol over de her faktorer. Det vil også i sidste ende skabe anstændige jobs for vores dataarbejdere og økonomisk vækst i deres respektive lande. Men et sådan system er umuligt at holde styr på uden en platform, og derfor har vi udviklet sådan. På vores platform kan vi lægge vores kunders projekter op, invitere dataarbejdere til projekter, hvorefter de kan uploade deres arbejde på platformen. Vi har allerede testet platformen med vores første kunder, hvilket har fungeret rigtig godt. Sikkerhed har været i fokus fra dag 1. Vi hoster selv i Europa, vi bruger adgangskontrol og industristandard kryptering, og vi har bygget platformen, så den kan vokse med os, og vigtigst af alt, så vi altid beskytter vores brugers data. Vi er kun lige begyndt, men vi har store planer for nye funktioner. Blandt andet automatiseret kvalitetssikring og værktøjer, der gør samarbejdet med kunder og dataarbejdere endnu mere effektivt.